There we go again. Woo! Åh, oh, nej. Åh, oh, okay, okay. Jeg tror lige, det skulle da gå helt mok igen. Tusind tak igen. Du er syg. Hvorfor kan jeg ikke se en der? Nå, og det er to. Åh, fodboldskin. Okay. Tak igen. Du har for mange penge, Knægt. Og ja, velkommen til. Og igen, tak til sejleren. Det er simpelthen blevet en vane at sige tak til ham. Han skab mig de der to skins, og så var det sådan, at vi sad og spillede noget duo. Det optog jeg ikke, for jeg havde ikke lige tænkt, at ja, det var bare sådan for hyggens skyld. Og det fortrød jeg lidt, at jeg ikke gjorde faktisk, fordi vi havde faktisk nogle ret gode games. Tyler, han blev laseret rigtig, rigtig meget, og det er faktisk okay karma, fordi han er på controller, så han plejer at lase andre. Så han blev smadret hele tiden, både i luften og i bil og det hele. Men vi fik et win, hvor jeg fik 15 kills, hvilket var meget fedt, og så et enkelt, hvor jeg fik 6, og et, hvor jeg fik 9. Så det er sådan meget, vi havde en enkelt sjælplads, ellers var det sådan noget, vi døde op spawn, ellers så vandt vi. Det var faktisk meget hyggeligt. Så, ja. Men i dag skal vi spille creative. Præcis hvad det bliver, det må vi lige gå ind og finde. Det er sådan noget, at ja, nu har jeg siger tak meget allerede, men da vi sad og spillede, så ved jeg ikke, hvorfor Knægten har så mange penge. Han gav mig det her skin, og han gav mig også det her skin. Jeg håber rigtig meget, at det her map, jeg har fundet, det er på en fransk side, så jeg håber rigtig meget, at hvis der er tekst, at det står på engelsk. Altså... Ja, man kan... Åh, vigtigt. Okay, jeg var lige ved at være bange. Man kan vælge language. Sådan. Så kan jeg forstå, hvad fanden der bliver sagt. Santa Claus, ja, han har fundet død. Ja, jeg skal finde ud af, hvem der har gjort det, simpelthen. Okay, jeg skal bruge mappet til at finde... okay, fancy. Okay, vi skal ind til crime scene. Det her. Nej. Nej. Han er blevet forgiftet, jeg kalder den. Han har fået sådan en småkager mælk, da han skulle med sin julegave, og så er nogen, der forgiftet dem. Okay, vi skal finde tre clues, som hedder ledetråd på dansk. Og... Er det åben herinde? Det er der i hvert fald. Michaels hat. Det er en clue. Og den her, det er set også en clue. Et spyglass. Og... En milkshake. Okay. Okay, nu skal jeg ind til headquarter. Investigation headquarter og finde våben. For det giver rigtig god mening. Nå, så er der nogle suspects her. Okay, de her tre suspects, hvad fanden hedder det på dansk? Men ordet, det sidder der, men man kan ikke få det sagt. Nej, det hedder det sgu ikke. Så når man tror, der kan have gjort det. Okay, hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det hedder, det ved jeg ikke. Nå, Mika, Rose og... yes, og P. Det kalder vi en. De har våben i et hemmeligt... rum i deres hus. Okay, skal jeg finde deres hus? Kan jeg? Nej, okay, det kan jeg ikke. Okay, så jeg skal finde deres hus. Og det hemmelige rum. Det er Rose, hun bor her. Hvad fanden er det? Vi finder tre sniffnugsnøgler. Okay. Er de herinde herinde, eller? Nej, de er ikke herinde, eller hvad? Så skal... Jo, der er en der. Okay. Jeg går ud fra, at de er herinde. Er der en der også? Så, sådan der. Og den sidste... Hvis jeg var et snifnuk. Så bliver jeg være ovenpå. Fundet! Jeg troede, jeg havde kigget op bag sengen. Det havde jeg åbenbart ikke. Okay. Så kan jeg komme herind. Okay. Det kunne godt være noget, fordi sådan er suppressed. Det er da lidt... Are you joking me? Okay, jeg er tilbage lige om snart. Vi er tilbage! Der er låst. Okay, super. Okay, nu skal vi have fundet de andres hjem. Der er også låst. Det her, det er P's hus. Ja, og vi skal finde et hemmeligt rum. Så vi kan finde et våben. Det er sikkert ind i brændeovnen. Det er ikke ind i brændeovnen.
Hemmelig rum. Er der hul i loftet et eller andet sted? Er der ikke noget billede, man kan gå ind der? Hul i tæppet måske? Ja, ja, ja. Åh, nej. Okay, så koden er prisen på foodsticks. Bum. Okay, jeg ved ikke, om der er nogen, der fører fyrkeri ud. Det håber vi ikke, det der larmer alt for meget. Nå, på en restaurant. Er det her en restaurant? 33 gange med. Åh, hvad er gange med 13. Så det vil sige 330 plus 99. Det er 429. Åh, nej. Det er ikke 429. Wait. Åh, nej. Åh, nej, det er fint, når man ikke kan regne. Hvordan er det? 330. Jo, det giver det 429. Det er måske ikke... Nå, foodsticks, den er der! Så 12 gange 13. Det er 156. Det... Åh, nej. 1, 5. Okay, det var det. Okay. Storm Scout. Okay. Wait. Jeg kan købe bot rockets for 1000 stykker. What? Det er sgu da dyrt. Nå, okay. Hvor er det sidste hus den? Altså Rose bor. Vi mangler at finde Michaels hus. Og det står ikke rigtigt på kortet her. Det er lidt irriterende. Det er et eller andet shop. Ja, store. Det er jo ikke det. Hvor bor Michael henne? Hallo. Kender du Michael? Og der er sko på tilbud. Jeg har faktisk nogle fine stiletter på her, så jeg er så good to go. Hvor måske er på han op eller andet sted? Skal man sådan... Nej, det vil bare ind til... Nej. Wait. Der er bare ikke noget dørskilt, så hvis det her op. Og der er slås. Nevermind, okay. Jeg kan ikke finde Michael. Det er jo egentlig ikke godt det her. Hvad hvis vi går... Kan han bo heroppe? Det kan være en... hvad hedder det her? Det kan være en alf. Eller en elver. Alf. Jeg dumme være en alf. Der er låst. Der er ikke låst. Skide godt. Der er blokeret. Michael, bor du herover? Det gør han sgu. Sådan, Michael. Vi har fundet dig. Ej, det er nok ikke det med tæppet igen, tror vi. Brandovn måske? Næh. Ej, det vil også være for... Simpelt. Den lille kasse. Vi går ovenpå. Vi går lige fjerne markeren der. Den gider vi ikke have. Jeg kan se våbnet. Men hvordan? Kan jeg stå på juletræet? Det virker ikke sådan. Her måske. Kan man hoppe op på det her? Ja. Okay. Og... nej. Sådan. Kæft, jeg er sneaky. Og der var den. Det er suppressed sniper. Det er Michael. Det er Michael. Det er sådan klart det nemmeste våben lige at nakke ind med. Okay, vi fortsætter investigation. Jeg skal have sådan en detektivskin på, det er perfekt. Nå, okay, vi skal ind til storen. Det er her, jeg er. Hej. Har du nogle informationer? Altså, jeg prøver at opklare et mor her, så man har penge for det. Så stjæler det bare hans egen penge og giver dem til ham, hvis det er det. Skal jeg spawne den igen? Skal jeg rundt og Jeg har et. Kan vi ikke lave sådan en handel? Overalt på mappet.
Der kunne de godt lige snævre det lidt ind, synes jeg. Jeg har fandt et stykke guld. Hov. Okay, så det er bare ude i ingenting. Jeg kan se et stykke guld mere. Spotted. Så mangler vi et. Altså, nu er det jul. Jeg synes godt, jeg kunne lave sådan en bargain. Eller sådan et lille tilbud. Så jeg bare, det er nok med tre. Er det guld? Ja. Falkeblikket. Okay, det gik faktisk kortere, end jeg forventede. Så skal vi tilbage til storen. Okay, hvad står der her? Det her, det er det, han ved. Okay, så se, sådan en mor var gjort fra, lavet fra et vindue. Fra en af deres hus. Altså de der, man, hvad er det, det hedder? Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det hedder? Det hedder mistænkte. Det var det, jeg fandt kunne komme på det. Nå, okay. Okay, der var ikke nogen udenfor, nemlig. Okay, så jeg skal tjekke om deres syn. Om fra deres hus, hvor de står, om man kan se sådan gerningsstedet. Og hvis det ikke... Flower of Innocence. Okay, det... Ja, okay. Så starter vi lige med Michael her. Hallo, Michael. Jeg håber ikke, det er Michael. Han er ligesom en ret dejlig dreng. Vi skal se. Gerningsstedet. Hvis jeg nu hopper herop. Tæller det sådan på top? Det ved jeg ikke, om det gør. Bip. For helvede. Han står herop. Nej, jeg kan ikke se julemanden derfra. Kan jeg se jul? Jeg kan ikke se julemanden. Hvor er sgu Michael? Han er Gucci. Jeg synes ikke lige, jeg kan få et view på julemanden. Eller ind fra vinduet her. Jeg tror sgu, han er good. Så er der noget med en flower. Som... Det forstod jeg ikke helt. Den der? Nej. Jeg rører ikke noget lige nu. Okay. Er min controller... Nå, okay, min controller er bare sådan til, og den har valgt at gå til. Okay. Okay, så jeg skal finde den der i hans hus. Hvis han ikke kan have gjort det, så skal der være sådan en blomst i hans hus. Som... Den synes jeg bare ikke lige, jeg kan se. Der er en sur kagemand. Altså, det er vel også noget. Ja, det er ikke den samme blomst, det der. Nej, det er det ikke. Hint gift. Balcony. Hvad er der med balkonen? Nå, det er der... Nå, det er sådan, man... Jamen, her kan jeg jo ikke se ham fra. Jo, det kan jeg sgu da egentlig godt. Okay, jeg er dum. Okay, så det kan godt være Michael. Vi ved det ikke. Så tager vi over til en af de andre. Jeg tror ikke, der er nogen blomster. Altså, her... Det er vel det, der er nemmest at se fra. Hun kan kigge lige ned på. Ja, okay. Og hun er heller ikke... Okay, så... Altså, der må næsten være sådan en blomst inde hos, hos ham her, P. Ham hen, jeg ved ikke, om dreng eller P. Jeg kan ikke se julemanden derfra. Så jeg tror, P er gud. Er der en blomst? Jeg kan ikke se... Hvad er det med de blomster der? Dem forstår jeg ikke. Der kan jeg ikke se nogen blomster. Man kan også... Wait. Man kan også se julemanden derfra. Så er der ikke nogen af dem, der er uskyldige. Hvad fanden skal jeg så? Det kan være, der er en af dem, som jeg... Altså, jeg synes, man kan se på alle sammen. Men det kan være, at jeg bare skal ind og finde sådan en blomst hos en af dem, eller hvad? For at komme videre. Det går jeg ud fra. Jeg går ud fra, at jeg skal sådan eliminere en af dem som en trussel. Som en mistænkt. Men jeg synes, at man kan se på alle husene af. Men det går, at Michael ikke tæller, fordi at det er oppe på taget, jeg står. Og det er ikke inde i huset. Ah, fundet! Okay, så Michael, han er sgu Gucci. Okay, så det er mellem Rose og P. Okay, så skal han til elverne. Okay, så tager vi sgu da bare lige derover. Det er jo det hele tiden sagt. Michael, han er sgu en good guy. Så jeg er ikke overrasket. Jamen, jeg havde da lidt mistro. Men der er jo...
Skal jeg ikke slå... Nå, jeg skal... Åh, for søren, vi skal... Jeg skal over købe... hos ham der krudtmageren herovre. Ovenpå. Hvad med det her? Det kan jeg ikke få det, eller hvad? Ah. Ja, det er nok det nemmeste nogensinde, der er på at se. Er klar? Og så skal vi bare lige... Okay, man skal ikke engang hoppe. Okay, okay. Thank you. Du. Så kan vi komme op. Og sæt... Sådan der. Du. Hej. De kendte julemanden rigtig godt. Både og byen og dens indbygger. Det kan godt, de kan hjælpe med at finde ud af, hvem der har gjort det. Hej. Okay, jeg bruger Elf. Alf, han har noget. Og der er sådan Santas workshop. Hej. Jeg skal gøre noget for ham. Hvad skal jeg nu gøre? Ja, hvad skal jeg? Super. Jamen, så sig da, hvad jeg skal gøre. Hallo. Og der. Okay, jeg skal finde en falsk gave. Hvorfor er den gave, der er falsk? Den der. Den. Ja, okay. Super, og så skal jeg hvad? Jeg skal finde en hemmelig passage. Hemmelig indgang. Ej, det er nok ikke herinde, hvor den også er. I workshoppen. Det må være her. Nej, det må det ikke. Jo, nej. Jo. Nej. Jo, okay. Sådan. Tag ballongerne der. Ja. Så. Blå elf. Det er ikke så blå, han her. Okay. Han åbner et rum for mig. Hvor er hans rum, han? Okay, jeg skal finde noget information. Det må være på computeren. Nej. Det må være i arkiverne. Nej, det må være... hvor gemmer man ting? Det gør man da... I sengen gør man... Nej. Han kunne godt... Altså, nu har jeg hjulpet ham. Så kunne han da godt sige, hvor tingene var henne. Så jeg skal gå som en idiot her rundt og lede. Og sikkert har set det, men ikke kan se det. Jeg synes sgu, jeg har været over det hele. Og det er... Notebook. Okay. I går, unge Pepito, indrømmet, at han har fundet ammunitionen for våbnet. Men har ikke lyst til at fortælle det. Men han turde ikke til at fortælle det. Ah, og så på den måde kan I finde ud af det, fordi den her, den var ved Michael. Så det kan alt efter, om det er heavy bullets eller medium bullets. Men hvad var hvor? Jeg fik den her først, det var ved Rose. Og så fik jeg den der ved ham, den anden der ved P der. Okay. Jeg skal ind til hans palads. Kom du, Pippi, du palads. Jeg skal finde nøgle. Selvfølgelig skal jeg finde nøgle. Det skal ikke være nemt. Nøgle. Har du nøgle? Altså... Det er jo nogle usynlige ruder, det her så, fordi... Altså, jeg synes ikke, jeg kunne komme derind, men det kan jeg jo så meget ikke. Nøgle. Oh. Wait, det er engang her. Ah, hvor så jeg ikke dem her før? Jamen, så er den jo nok herop. Nøgle. Thank you. Nej, jeg kan ikke bare hoppe ned der. Okay, jeg kan hoppe ned her. Har du noget information til mig? Okay, vi skal finde Pepito. Pepito. Men hvad er Pepito? Han, sådan, altså, han kan jo være mange ting. Han kan være en person. Han kan også være sådan en lille mus eller andet. Jeg ved ikke, hvor store ting jeg skal kigge efter. Jeg kan høre en kist. Han har en bar. Han har flere bar. Det kan godt være... Ah, der er en staircase op her. We are going up. Han er heller ikke her, eller hvad?
Ah. Pepito, det er Pepito. Han sidder fast. Åh, oh, nej. Vi finder en torch, så vi kan få ham fri. Det er sikkert den keys, jeg kunne høre. Der. Fundet. Så skal vi hen, og skal vi have lys i den også. Oh my god. Hvor er der? Her. Sådan. Sådan. Okay, så skal vi... Hvor fanden var det, han på vej hen? Nej. Åben rum, og så var der en bar herovre. Ja. Okay. Pepito, don't... Sådan. Hej, Pepito. Okay. Du. Kan du sige mere? Så skal jeg op til ki... Hvorfor kan jeg bare sige det? Så skal jeg op. Har det hele tiden været åben her? Wait. Okay, skal vi finde to små ispyramider, for det er why not? Og den ene er på taget, og den ene er nede. Jamen altså... Altså, hvorfor er det, at de bare her skal lide? Han kan godt lige sige, hvor de var henne. Det synes jeg da helt bestemt. Wait. Nej, er det noget? Og det er sådan, og dem her, okay. Så den er, der er simpelthen bare huller i, hvis jeg tænker, man kunne lave hul i det her. Nå, okay. Det der kan man godt. Okay, så det må være den, der var på taget. Så skal vi jo bare ned og finde den. Så er der sikkert et hul i isen eller en lort det sted. Nej. Wait. Okay, never mind. Det var meget, meget nemmere, end jeg forventede. Okay, skide godt. Jeg går for et kære vej. Jeg skal herovre. Sådan. Så går der også en lille kist. Det er dem her. Det vil sige, det er... det er ham, der hedder noget med P. Okay, vi skal hen til headquarters. Okay. Men jeg ved det allerede. Det er P. Som, igen, han hed... Jeg kan ikke huske navnet. Okay, jeg skal hen og skyde mig i hovedet. Det synes jeg er voldsomt. Okay. Hvor du boede hen? Det var her. Han var da ikke hjemme før, var han? Er du kommet i mellemtiden? Er det dig? Nå for søren! Hvad fanden laver han på væggen? Kan du lære det, bitch? Fordi... Jeg har set bedre. Det er bare det der ærgerlige julemand, han er jo så død. Det er sådan lidt sad. Så er der ikke nogen gaver. Jeg er så heldig, at det har været jul. Hvad er det her? Det er på. Skal jeg se på hans Instagram for find? Nej, nej. Det er sådan noget, vil jeg ikke. Altså, så må han jo lave sådan et hemmeligt kode ind i mappet. Jeg skal ikke tænke på hans sociale medier for finde. Det synes jeg, der er for meget. Men, I må godt følge min... I må da godt gå ind på min Instagram. Hvis jeg har lyst til det. Der uploader lidt en gang imellem. Eller op... Ja, op poster hedder det, vel nærmere. Sådan. Ikke så vanvittigt meget, men der har været lidt her i julen. Mig, der står med et fint juletræ og sådan noget. Ja, men tak fordi I er med på den video. Hvis du kunne lide den, smid gerne like. Abonner på kanalen, så kan man stå pris på. Eller som bare en rigtig god dag. Og godt nytår. Det er snart. Det er meget snart. Det nærmer os. Vi nærmer os hurtigt 2021. Lad os håbe, det bliver bedre end 2020. Nå. Hej.